Riddernes runeslag. Riddernes runeslag er en folkevise, eller mere konkret en riddervise. Den handler om hr. Olaf og hr. Peders, som laver et væddemål. Hr. Olaf siger, at han ikke vil have nogen kone, da han kan forføre alle jomfruer med hans slut. Det tvivler hr. Peders på, da han er sikker på, at han i hvert fald ikke kan forføre hans forlovede med det, så de laver et væddemål. Om aftenen spiller hr. Olaf på sin forgyldne harpe, og forfører dermed Mette, som går over mark for at besøge hr. Olaf. Men da Mette er kommet over til hr. Olaf, afviser han hende og lukker hende ikke ind. Så Mette tager tilbage til sit hjem. Da hun er kommet hjem, venter en skuffet hr. Peders med et knust hjerte. Hr. Peders og Mette går fra hinanden, og Mette forsvinder. Hr. Peders snakker ikke med hr. Olaf igen. Jeg har valgt at fokusere på Mettes forvandling igennem visen. Mette bliver omtalt som en jomfru, hvilket kan betyde, at hun er ugift og er parat til at blive gift. I gamle dage skulle en ung pige være jomfru, inden hun blev gift, ellers blev man set dårligt på, og fik sandsynligvis aldrig en ægte mand. En ung pige skal kun høre til én mand, og den mand burde være hendes mand eller forlovede. Det er derfor, at det Mette gør er utilgiveligt, og ikke noget hr. Peders havde regnet med. Jeg fortolker det på den måde, der er noget jeg fortolker på den måde, at marken Mette krydser er en form for symbol for hendes uskyld. Når hun først har krydset dem, kan hun ikke gøre det om igen. Især fordi hun er i tvivl, om hun skal gøre det eller ej. Som bliver sunget i strofe 13. Længe stod jomfru Mette og lytte derpå. Mon jeg skulle i aften gå. Altså som jeg mener skal forstås som, at i aften jeg skal miste min uskyld. Også fordi hun ved, at ingen af hendes veninder vil med, eller de andre jomfruer. For hun ved, at det er forkert. Og det forstår jeg som om, at hun også ved, at hendes veninder synes det er forkert, og derfor vil hendes veninder ikke med, som der synges i strofe 14. Ingen af mine møer tør jeg tage med mig. Da Mette er hos hr. Olaf, bliver hun ikke lukket ind, og der synges i visen, der driver der dug over din skarlenskin, der vend det ud, der før vendte ind, som er sagt af hr. Olaf, efter at Mette har sagt, at der er dug på hendes skarlenskin. Det kan fortolkes på den måde, at det der engang var uskyldigt og rent ikke længere er det. Hun har mistet den side af hende, der gør, at mænd ønskede hende. Da hun kommer tilbage til borgerled, konfronterer hr. Peder hende. Og så vidt jeg har forstået, slutter han forlovelsen. Efter bruddet synges der i strofe 40. Og ingen mand vidste, hvor hun blev. Hvor hun for vind og vejret støv. Det fortolker jeg som om, at hun tog sit eget liv. Hun skammer sig og forbrydeligt meget, og har kastet sin fremtid fra sig. Hun valgte simpelthen bare at forsvinde, altså at forsvinde helt.